Jeg startede med at have 40 venner på Snapchat, og så begyndte jeg at bruge tid og energi på at lave sjove tegninger og skøre stories. Efter et par uger, så havde jeg 200 venner, som jeg ikke alle sammen kendte, hvilket var betydet, at nogen havde vist min story til deres venner, som så havde tilføjet mig. Fordi de åbenbart bare syntes, det var det fedeste. Jeg var meget heldig, fordi jeg havde fundet et socialt medie, hvor det handler om at være kreativ. Og så handler det om at være god til at snakke og møde mennesker, og det handler om at fortælle historier. Det er tre ting, som jeg altid har gjort. Der er mange, der spørger mig, om Lakserytteren er en karakter eller en figur, jeg har fundet på. Men i bund og grund er jeg bare mig selv. Jeg har altid været meget glad og farverig, også inden jeg begyndte at lave Snapchat. Jeg tror klart, at jeg skruer op for charmen, når jeg laver videoer. Det ved jeg, at jeg gør. Fordi der er ikke nogen, der kan være så hyperaktiv hele tiden. Der er tit ting, der fejler, hvor man tænker, shit, det her det bliver den fedeste video. Og så er der 8 mennesker, der ser. Alle de her fejl bliver bare overskygget af, når noget sidder lige i kast. Det er det fedeste. Det er det hele værd. Jeg snakker utrolig meget med mine fans. Jeg åbner dagligt hundredvis af snaps for at finde ud af, hvordan står det til? Hvad er det nye fede? Jeg tror, jeg vidste, hvad en fidget spinner var før alle andre voksne i Danmark. Jeg kan ligesom se, når ting trender, fordi den samtale, jeg har med mine fans på snappen, det er den samme samtale, som de har med hinanden ude i den virkelige verden. Jeg ved godt, at man ikke kan være venner med tusindvis af mennesker, og jeg er ked af, at jeg ikke kan nå dem alle sammen. Men jeg prøver at være den bedste over for dem, jeg møder og dem, jeg snakker med. Og jeg har altid tid til en selfie.